Kirke for byen er kirke i byen. København. Nørrebro. Kirke for byen er natkirke, gadearbejde, hjælpeprojekter, samtaler om liv og tro og et nærværende fællesskab. På gaden, i natten, på vejen, i byen. Her hygger vi os på Blågårds Plads med kaffe og mennesker. Hvorfor er vi her? Fordi det er der, vi møder mennesker. Fordi vi kunne godt sidde inde i kirkesalen med vores bibler og vores salmebøger. Og så kunne vi sidde der til evig tid og vente på, at folk skulle komme ind til os. Men det gør de ikke, hvis ikke de kender os. Her er vi til poesiaften med nogle af vores venner fra det poetiske bureau. Kan vide, hvad de synes om det? Hvad synes du om, at kirken kommer i din kunstforening? Jeg synes, det er rart, at I kommer uden for kirkens rammer og ligesom er en del af samfundet. Fordi jeg tror, ellers det måske hurtigt kan blive for snævert. Kirke for byen er kirke i natten. Vi holder natkirke fredag aften. Her inviterer vi mennesker til en anderledes gudstjeneste, hvor de kan være med på deres egne præmisser. Her mødes Guds store historie og københavnerens liv. Jeg oplever det som et sted, hvor, hvor alle kan komme. Hvor der ikke er restriktioner på, hvem du er eller hvordan du er, og der er plads til alle, hvad du end tror på. Vi var også med til at holde en folkemiddag på tværs af sociale skel, hvor hjemløse og beboere på Nørrebro spiste lækker mad sammen i kirkens rum. I 2010 delte vi gaver ud til børn på Nørrebro til en fest med lege og fællesspisning, som vi lavede sammen med nogle lokale kvinder. Hvad skete der den dag? Der kom en hel masse muslimske kvinder ind, så med deres børn eller børnebørn, og der blev delt en hel masse gaver ud til de her yngre børn. Vi vil gerne hjælpe mennesker i den by, hvor vi er kirke. Det er Guds kærlighed i praksis. Kirken i byen og byen i kirken. Kirken på vejen og vejen i byen. Kirken i natten på vejen i byen. Natten i byen og kirken i natten. Kirken i byen og byen i kirken. Kirke for byen er kirke i byen. København, Nørrebro.